Velkommen til video nummer 10 i forelæsningsrækken om kemi på C-niveau. I den her video der skal vi se på begreberne koncentration og massefylde i opløsninger. Og det betyder, at vi skal kigge på læringsmål, som handler om at forklare, hvorfor vand er et særligt godt opløsningsmiddel. Vi skal kende til at anvende formlerne for massefylde og kende til at anvende formlerne om koncentration og masse- og volumenprocent. Så, en opløsning af et stof betyder, at man har et eller andet bestemt fast stof, som man opløser i et eller andet andet medium. Og der sker så også en tilstandsform forandring. Og typisk der vil det her medie, man opløser i, det vil være vand, men i princippet kan det godt være andre stoffer. Det har vi allerede kigget på før, uden at snakke om det særlig meget. Da vi snakkede om, at salte for eksempel kunne opløses i vand, og der var lidt og tung i salte, så skrev vi op, at når man tog et salt og opløser det, så tog man faktisk et fast stof, lavede en reaktionspil, og så fik man dannet to ioner. Og så skrev man AQ i en parentes her for at angive, at de her to ioner, de var sådan set ikke bare nogen, der lå sådan frit for sig, de var faktisk opløst i vand. Og det viste vi også på den her måde, rent grafisk, at når man havde et salt, så sad det altså i et iongitter på fast form, og når man opløste det, så skete der ioner, når de kom ud hver for sig, og så lå de mellem nogle vandmolekyler. Men hvorfor er det så, at de gør det? Jo, hvis vi ser på vand som opløsningsmiddel, så er vand særlig godt til at opløse salte i, fordi at vand har en stærk dipol. Det var det, vi så på i den sidste video, nemlig at vand, som vi har her, havde en dipol, der gik herfra og op her, som altså betød, at den havde et område heroppe ved oxygen, som var mere øh, elektrisk negativt lavet end område hernede, der var elektrisk positivt ladet, fordi at øh, vi havde to polærbindinger her, hvor oxygen altså trak mere de elektroner, der lå i bindingerne her. Hvis man så forestiller sig, at man putter noget natriumklorid ned i vand, eller et hvilket som helst andet salt, så lærte vi jo, at så gik de her to ioner fra hinanden, så man fik en plusion og en minusion, der lå hver for sig. Men plusionen og minusionen var jo, man kan sige, til at starte med sammen, fordi at de blev tiltrukket af hinanden. Så hvis man havde noget positivt, så ville de gerne være sammen med noget negativt. Hvis man havde noget negativt, ville de gerne være sammen med noget positivt. Så når det kommer ned i vand, så gælder det sådan stadigvæk. Altså at natriumionerne, de vil gerne ligge sig op ad noget, der er negativt, og kloridionerne, de vil gerne ligge sig op ad noget, der er positivt. Og det er der, at vands polære, eller dipol, øh, egenskab er meget smart. Fordi det betyder, at hvis man fx har en kloridion som her, så kan man forestille sig, at den blev omringet af en masse vandmolekyler, og at alle de vandmolekyler, der så lå rundt om den her kloridion, de lagde sig sådan, at de vendte deres positive side ind mod kloridionen, altså deres der hvor hydrogen sad, ligesom det er tegnet her. Så vil det jo være sådan, at kloridionen her, den vil blive omringet af noget, som den så som positivt, og det modsatte kunne ske, når man havde natriumionen her, så kunne vandet vende sig rundt og lægge deres negative ende, oxygenen ind mod natrium, og så vil alt det natrium så være noget negativt. Og fordi der er så mange flere vandmolekyler i sådan en opløsning her, end der er natrium og kloridioner, så er der masser af vandmolekyler, der kan ligge sådan her, mens der også er masser, der kan ligge og være helt upåvirket af det her. Og derfor så er det altså, at vand eller sådan set alle andre stoffer, der også har en stærk dipol, de kan opløse natriumklorid eller sådan set generelt bare alle salte, der kan opdeles i, eller i positive ioner og i negative ioner. Godt, så det var hvorfor vand er så godt til at opløse med. Nu skal vi så snakke lidt om opløsnings om opløsninger i sig selv, og hvordan man måler dem. Fordi når man kigger på en opløsning, så har vi to ting, vi gerne vil vide. Vi vil gerne vide, hvor meget stof er der nede i den her opløsning, som man kan sige, vi puttede ned til at starte med. Det kunne være natrium og kloridionerne i en vandopløsning. Og vi vil også gerne vide, hvor meget er der i alt, af sådan alle stoffer i den her opløsning. Altså både natriumioner og kloridioner, men også vandmolekyler. Og det betyder, at vi skal lave to former for målinger. Den ene måling handler som sagt om, at vi skal bestemme, hvor mange natrium- og kloridioner, der anleder den her opløsning, og det gør vi ved at udregne stofmængden af dem. Stofmængden har vi snakket om før. Det handlede sådan set om, at vi gerne ville tælle, hvor mange var der af hver af de her ioner, og når man så talte det op, så gjorde man det i den enhed, der hed mol, fordi det var et meget, meget stort tal at sige 1, 2, 3, 4. Så et eksempel på en opløsning, det kunne være, at vi tog, hvad der svarede til 0,2 mol natriumklorid og hælde det i vand. Og så vil vi kunne opskrive, at stofmængden for det natriumklorid i vandet, det vil være 0,200 mol. Det andet vi så vil skulle måle, det vil være den her opløsningsvolumen. Og volumen, det er et udtryk for, hvor meget et stof fylder, altså dens rumfang. Og volumen, det betegner man med bogstavet V, og det måler man typisk i enheder som milliliter, eller liter, eller kubikcentimeter. Det er sådan set op til en selv. Og når man måler det her, så er det altså, man kan sige, så måler man, hvor meget både det stof, man har opløst, men også hvor meget det medie, man har opløst det i, fylder til sammen. Så hvis vi kigger på vores eksempel, så kunne vi sige, fint, vi har taget nogle natriumklorid og opløst i vand, og hvis vi så lavede en måling af det, så kunne vi måle måske, at volumen ville være 500 ml, eller hvad der svarer til 0,500 liter. Så volumen her, det vil altså være 0,500. Og så endelig er der den sidste ting, koncentration, som sådan set er den, vi gerne vil vide noget om, fordi koncentrationen det er et udtryk for lige præcis forholdet mellem de her to ting. Hvor meget stof er der i mediumet? Og hvis man har en høj koncentration af et eller andet stof, så betyder det, at der er meget stof i sådan en blanding. Det kan man for se her. Det er noget, man kender fra sin hverdag, at hvis man har et eller andet stof, der er farvet, så betyder en meget farvet opløsning, at man har en høj koncentration af stoffet, altså man har mange molekyler af det stof, mens at en svag farve betyder, at der ikke er særlig mange. Det er sådan set kendt fra, når man blander saftevand. Det er det fuldstændig samme koncept, når man har kemi. Det er bare ikke alle stofferne, der har farve, så derfor er det ikke altid, man kan se den her koncentration. Men det er sådan set det samme, der sker. Koncentrationen den betegner man med bogstavet C, og det er når man måler i mol per liter. Og lige præcis når man har en koncentration, så øh, kan man også godt finde på at betegne det her mol per liter som et stort M og kalde det molær. Og udregningen af koncentration C er lige med lille n delt med V, altså stofmængden delt med volumen. Og hvis vi kigger på det eksempel, vi har lavet fuldt ind til videre, så tog vi jo 0,200 mol natriumklorid og så helt ved det, det en opløsning og målte, at der her var 0,500 liter. Så hvis vi skal udregne, hvad koncentrationen er af den opløsning, så vil den altså blive 0,400 mol per liter. Så hvis man har stofmængden og volumen, så kan man altså regne koncentrationen af en eller anden blanding ud. Og hvis man kigger på de her formler, så kan man, kan man sige, at tilsvarende, hvis man har to af de her tre enheder, så kan man regne den sidste ud. Hvis man har koncentrationen og volumen af et eller andet, kan man regne ud, hvad stofmængden af stoffet er. Hvis man har stofmængden og koncentrationen, kan man regne ud, hvad volumen er. Og det er jo rigtig fint for os kemikere, nu har vi en måde at gøre det her op på. Problemet er bare, at der findes folk i den her verden, der ikke har haft kemi på C-niveau. Og det betyder, at de ikke kan finde ud af at bruge den her koncentration, for de har aldrig nogensinde lært, hvad et mål af et stof er. Så derfor kan man godt støde på, at få opmålt koncentrationer i noget, som er givet i procent, i stedet for i rigtig koncentration. Og der findes to procenter, der typisk bruges, volumenprocent og masseprocent. Hvis man kigger på, hvad volumenprocenten er, så er det sådan set, at man opgiver øh, koncentrationen af den her opløsning, man har, ved en procent, hvor man fortæller, hvor stor en del af rumfanget et bestemt stof udgør, altså det stof, man kigger på. Hvis man forestiller sig, at man skal man kan sige, dele den opløsning, man egentlig har op i to dele, nemlig det stof, man gerne vil kigge på, og så det medie, man har. Så hvis man kigger, man kan sige, hvordan skal man regne det her ud, så er det altså, at man tager volumen af det stof, man er interesseret i at kigge på, og så dividerer det man med volumen af alt det stof, man har, og så ganger man med 100%, for det var jo en procentsats. Hvis man forestiller sig det, kan man kigge herover. Vi kan forestille os, at vi gerne vil vide, hvor meget gul stof, der er i den her opløsning i volumenprocent. Så når man har den her opløsning, så skal man forestille sig, at man kigger tilbage på, hvordan blev den her opløsning lavet. Og der kan man se her, at der er 1 ml af det gule stof, og så er der 1, 2, 3 ml af det røde stof. Og hvis det er det gule stof, der er det, som vi gerne vil vide, hvad koncentrationen af er, så siger vi altså 1 ml divideret med 4 ml, for det var så meget, der var i alt gange 100%, og så får vi, at volumenprocenten af det gule stof i den her orange opløsning, det er altså 25%. En anden, eller anden måde, man kunne gøre det her op på, det vil være at tage masseprocenten af sit stof. Det er sådan set det samme, man gør, som når man tager volumenprocenten, bortset fra, at i stedet for at måle i rumfang, så måler man i masse. Så formel er også den samme, udover at det er masseprocent, så det er massen af det stof, man gerne vil finde, og massen af hele ens opløsning gang 100%. Og hvis man skulle lave samme udregning som før, så kunne man kigge på den her orange blanding og sige godt, hvad er masseprocenten af det gule stof? Så skal man altså forestille sig, at man inden man har blandet sine stoffer her, så har man målt, hvor meget vejer det gule stof, 1,2 gram, og hvor meget vejer hele ens blanding her, 4 gram her. Når man så regner masseprocenten, så tager man altså og siger, godt, massen af det gule stof, divideret med massen af hele vores opløsning, gange 100%, og så finder vi ud af, at masseprocenten af det gule stof, det er altså 33,3%. Og som man kunne bemærke her, der var der en forskel på, hvor meget masseprocenten og volumenprocenten af det her gule stof i opløsningen var. Og det skyldes, at det ikke er alle stoffer, som har en ens øh, forhold mellem deres masse og volumenprocent. Man kunne fx tænke på et meget øh, normalt eksempel, nemlig jern og vand. Der ved man godt, at hvis man har en lige stor mængde jern og vand, så vejer mængden af jern meget, meget mere. Og det koncept, at noget vejer meget mere per volumen, det kalder man for et stofs massefylde eller et stofs densitet. Og det er altså sådan noget, man typisk måler i gram per milliliter. Og massefylden, det er sådan noget, man betegner med det græske bogstav der ro, der ligner sådan et lille p, men ikke har en streg op her, hvis man skal være meget nidkær. Og formelen for at regne ud, hvad massefylden af et stof er, det er at tage massen af stoffet og dele med volumen af stoffet. Så hvis vi tog vores eksempel fra før med det gule stof, så havde vi jo mål, at det vejede 1,2 gram, det der var i hele opløsningen, og vi havde også målt, at der var 1 ml af det. Så hvis vi skulle udregne massefylden af det her gule stof, så kunne vi sige massen, det var 1,2 gram, dele med volumen, som var 1,00 ml, og så ville man altså få en massefylde, der hed 1,2 gram per ml. Og ligesom før, der findes der selvfølgelig også nogle former, man kan lege rundt med, hvis man kender Massen og volumen kan man ja regne massefylden ud, men hvis man kender to af de andre, kan man også regne henholdsvis volumen eller massen ud. Og her der får man så lige til sidst en oversigt over de forskellige begreber, der har været i den her video. Man kan jo gå tilbage og se dem, hvis man gerne vil have dem en gang til, men som udgangspunkt, der står de alle sammen her. Nogle af dem har vi snakket om før, masse og stofmængde, mens nogle af de andre her er nye. Og de er opskrevet her med navnet på det, man måler, forkortelsen for det, man måler, og den enhed, som man typisk måler i. Og bemærk, at for nogle af de her, der kunne dog godt være flere. Masse kunne både måles eksempel i gram eller kilogram. Volumen kunne godt måles i både liter eller milliliter. Og så får man selvfølgelig, hvis man regner på, med sådan nogle andre enheder, så kan man godt få nogle andre koncentrationer eller massefylder. Så det skal man være meget opmærksom på, når man laver de her beregninger, at man kan sige, at de enheder, man bruger i en udregning, de skal være de samme, som man bruger i en anden.